Forestil dig, at hver gang du placerer et bet, så tager du faktisk en beslutning om fremtiden. Og der findes 2 typer af beslutninger. Nummer 1, positiv forventelig værdi plus EV hedder det også. Hvis jeg tager det her bet 1000 gange, vil jeg i gennemsnit komme ud med et overskud, fordi jeg spiller med en positiv forventelig værdi. Ikke fordi du vinder hver gang, men fordi prisen er højere end den reelle sandsynlighed egentlig tilsiger. Det kan fx være, at sandsynligheden den er 50% for et udfald, jamen så er fair oddset 2,0. Får du mere end 2,0, så har du altså plus EV, og det er altså værdi, din fordel, og det er super simpel logik. Negativ forventelig værdi derimod, det betyder minus EV, og hvis jeg tager 1000 af de her slags bets, jamen så vil jeg i gennemsnit tabe penge. Og du kan godt vinde i dag, men du taber i længden, fordi at oddset det er lavere end sandsynligheden. Sandsynligheden, det er for eksempel 50%, du får et odds 1,7. Det er dårlig pris, det er altså det, der hedder minus EV. Det er ren donation til bookmakeren. De fleste, de taber ikke, fordi de er dårlige til sport. De taber, fordi de tager minus value beslutninger igen og igen, uden at vide det. Og det svarer til at købe en vare til 80 kroner, der egentlig reelt set koster 50 kroner alle andre steder. Så vid, hvordan du spiller med value, så skal du nok komme rigtig langt med sportsbetting, og endda måske gå fuldtid på det på et tidspunkt.